Den første teknik, jeg vil vise jer, er det, man kalder almindelig tunesisk hækling. Det, man også kalder retmasker. Og den består i, som I kan se her på, nogle lodrette linjer, som hakningen danner, når man altså hakker de her retmasker. Det, man skal gøre, det er, at man gør ligesom jeg har vist på den første video med, hvordan man slår op og rækker, eller først hakker henrække og tilbagerække. Og det er der, man så starter på retmaskerne. Så nu har jeg hakket min henrække og min tilbagerække, og jeg er tilbage med en maske. Når man skal lave retmasker, så består det i, at man hakker ned i de her ribber, som ligger lodret på arbejdet. Den første maske har jeg jo lavet, fordi den ligger her. Så det første jeg gør, det er at tage ind i nummer 2 ribbe, og jeg kører ind i ribben, over og hente min tråd, og tager masken ud igen. Og vi er jo på en henrække, så det handler om at samle masker op. Ind i ribben, hen og tage min tråd, og ud igen. Ind i ribben. Læg mærke til, at jeg kører under tråden og ind igennem ribben. Og ind i ribben og hen tråden. Og så samler jeg hele vejen hen i alle ribber. Nu er jeg kommet hen til den sidste ribbe på mit arbejde. Jeg kører ind i ribben og samler op. Det er en god idé, hvis man er usikker, og så tælle maskerne undervejs, hvis man synes, man er i tvivl om man får det rigtige antal. Nu skal jeg så hakke tilbagerækken, og som jeg fortalte ved opslagningen, det er jo, at det er den samme lige meget, hvilken teknik man hakker. Så den består i, at man slår om og igennem den første, og slår om og igennem 2, og slår om og igennem 2, og det gentager man. Nu er jeg så henne ved den sidste. Jeg slår om og igennem de sidste 2. Nu har jeg så hakket de 2 første rækker i det, jeg kalder tunesisk retmaske.